أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طير الأبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول. I dag handler det om Ashab al-Fil. De ville sådan angribe Kaaba, og det var så den her arm, den hedder Arm-Fil, fordi det var der, hvor at der var sådan nogle elefanter, der ikke ville angribe. Så profet Muhammed, han blev født faktisk i Arm-Fil. Så nu fortæller jeg lidt om den her sura, hvordan den begyndte og hvordan den hed. Der var en, der hed, jeg kan ikke lige huske det, men der var en Abraham. Han havde muslimerne ligesom Abu Lahab. Han havde den. Så han ville... Faktisk, det var før islam. Før islam. Før islam, der var det, at han havde dem der lavede gode ting. Altså ham, der lavede gode ting og tænker på Gud og alt det der. Men islam var ikke kommet. Så det er jo sådan lidt, hvordan det er. Men der er Abraham, han tænkte at gå tag. Altså han vil gå og angribe Mekka, Kaaba, fordi han havde den, og mange ting, andre ting. Så han lavede en grovn, og en grovn er en hær. Altså en hær af en flok og en hær, hvordan man siger det. Så er det, at han ville angribe. Så var der nogle elefanter. De gik så med. Men en af elefanterne, han gad ikke. Og den anden, og så den tredje og fjerde, de gad ikke. Det var faktisk Gud, der gjorde det, fordi at med Abrahams hær, de syntes, det var mærkeligt. Så hvis de ikke gad at angribe dem, så ville de slå dem ihjel. Nej, altså med spyd og det hele. Ja. Stik spyd i den og det hele. Og så var det, at de ikke gad mere. Ja. De stoppede. Så stoppede også hele hæren med. Og de fældede dem, der var om på ryggen på dem og alt muligt. Så bagefter, efter 10 minutter, at de ikke gad, så blev de dræbt med spyd og det hele. Så gik de tættere på de der Abrahams hær. De gik tættere på. Men så sendte Gud nogle fugle, der kaster med ildsten. Rajahanne. Ja. Som de kastede, og det hele, så blev det som Aspen Makul. Så ligesom en hær, der blev spist meget af fugle. Ja. Så det var det. Ja. Godt fortalt.